alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil egentlig bare starte med at sige tusind tak for 1000 abonnenter. Det betyder virkelig meget for mig, at I vil følge med. Ja, se mine videoer og abonnere. Men i dag vil jeg så lave min 1000 sub special, hvor jeg starter med i dag. Der skulle vi have reddet sådan noget hyggeridning i nattøj uden sadel. Det glemte jeg så lige at skrive i den udfordring, og det var uden sadel. Men det går nok, ja. Og så kommer jeg til at lave nogle små udfordringer, men ellers bare hygge uden sadel, min nattøj, og så kommer vi til at lave nogle små udfordringer med det også. Og så her på fredag eller sådan noget, der tror jeg, vi redder så en tur, hvor vi også laver nogle udfordringer der. Så ja. Så. Jeg renser hår, og jeg striler lidt. Jo, jeg ved heller ikke, om jeg kan. Fordi jorden går nogle gange lidt galt, men vi prøver, og så ellers så må jeg jo bare ride uden. Så, yes, igen. Så det virkede ikke med barbecue'en alligevel. Jeg ved ikke engang, om der har været noget eller noget. Nå jo, det var der i skridt. Derfor så, ja, jeg lancerer ham lige varm i trav. Og så bagefter så galopperer vi lidt uden sadel. Og måske lige laver lidt udfordringer. Det er i hvert fald planen. Se. Jeg har lanceret ham lidt, den her video nok ikke, men yes. Så nu tænker jeg lige at gå op og galopere lidt. Lige ved. Nu er dygtig hest i. Nu er dygtig hest. Ja.
Det var jeg da god til. Det var du da. Hvorfor så gør med tøjlerne nu? Du smidt dem ned på jorden. Dem tænker jeg, du kan tage. Men siden vi ikke har på dæven, så tror jeg måske bare, vi gør det sådan her. Okay. Hvad sagde du? Jeg sagde bare sådan. Selvunderlighed på pizzen. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Så, roligt. Se. Yeah. Stjerni. Bliver du så ivrig? Ja. Ja, du kan. Ja. Men nu har jeg ikke flere abonneret. Dup. Så er vi grimen af. Ja, du har været god. Det har du. Ja. Jamen, du har. Jamen, nu er du fint, Stjerni. Nu er det så anden dag, hvor at jeg skal lave nogle udfordringer i skoven. Jeg tror kun, det bliver sådan 3 eller sådan noget, for der var ikke så mange, jeg kunne lave i skoven. Ja, det er også fint, fordi så skal jeg heller ikke koncentrere mig for meget om det, og det bliver lidt svært at lave i skoven. Så lige nu er jeg i gang med at rense hestenes hår. Så ja. Jeg tror, han blev chok af, at de var der. Det blev ikke lige en super god video før, for han ville ikke rigtig galopere forbi, men ja, vi galopperede en hel masse på turen, og der var rigtig meget galop. Det var ikke lige altid det bedste, der bliver filmet. Kan vi lige prøve igen? Det er også bare en bum, så jeg tror ikke rigtig. Nej. Skal vi lige se, om man kan? Jeg tror godt, at man ville kunne lære ham det, men man kan. Så er vi blevet færdige med at ride, og det gik super fint. Altså, jeg fik kun lavet 2 af dem, jeg havde planlagt. Fordi ja, den sidste, jeg skulle have lavet, det var at lave det der spring der. Altså, jeg ved godt, det var kun en bum, men det kommer også igen i forklaringen her. At det var ikke sådan rigtig sådan, ja, at jeg skulle også have lavet den uden hænder, men fordi at sidste gang, jeg red uden sadel i skoven, pælte jeg af, og det min mor og jeg, vi så blev enige om, nok triggede ham lidt. Det var noget, der ligesom kom noget sådan ud bagved, for han kunne godt se sådan ret langt tilbage. Når jeg ligesom sådan tog albuen eller armene ud, og det ville jo ikke være så godt, når jeg red uden hænder, og så især over et spring og sådan noget, så det ville min mor nok ikke have, jeg gjorde. Og så ville jeg jo helst heller ikke falde af igen. Og det er også derfor, at jeg heller ikke har lavet så mange forskellige ting, og ja, det var jo ikke så stort, jeg ved godt, det bare var en bum, men ja, det var bare lige sådan, det kunne blive. Nu tror jeg egentlig bare, at den her video er ved at være nået ved en vejs ende. Den anden del af videoen, den blev ikke så lang, fordi at sådan, ja, det er også nogle gange bare lidt besværligt at filme i skoven, fordi sådan, vi rider jo 2 på tur sammen. Vi har 2 heste og 2 personer, så det er sådan, der er ikke sådan, det er lidt besværligt at filme. Man kan jo godt, men sådan, det er ikke noget, man vil bruge alt for meget krudt på. Og det er også lidt besværligt med sådan en pind og sådan, fordi især når jeg red uden sadel, og jeg kunne jo godt, altså sådan, det var jo ikke fordi, jeg skulle ride uden sadel. Jeg kunne nok også godt have taget en udfordring, hvor jeg ikke red uden sadel. Men ja, det blev lige sådan det her, det var, selvom det var en lille bum. Det var nærmest mindre end en bum. Men ja, det blev altså bare lige sådan, det var. Så jeg håber, I kunne lide videoen alligevel. Og så, ja, I må meget gerne skrive se hernede i kommentarerne, hvis jeg skal være på skærmen. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!